Et helt nyt computerspil skal afløse de støvede historiebøger. Danske elever skal fremover lære om fortidens konflikter på deres måde. I dag blev det nye undervisningsspil afprøvet af 8. B på Skovshoved Skole nord for København. Ja, 8. B, I har en times tid til at spille jeres spil i. En sjælden opfordring fra en historielærer, men for en dag var eleverne i 8. B journalister på opgave i Mellemøsten. Dilemmaet består i at skabe tillid hos dem, man taler med, uden at man mister tillid fra den modsatte side. Jeg havde troet, det var mere krigsspilagtigt. Det var meget mere strategispil. Man skulle tale med folk. Egentlig mere sådan psykisk forstå folks følelser og ligesom kunne svare dem på de rigtige ting og give dem tillid til en. Er det en god måde at lære historie på? Ja, det synes jeg virkelig, det er. Det er meget mere spændende, i stedet for at sidde og høre på en lærer, der bare snakker. Man lever sig mere ind i det og opfatter bedre deres hverdag dernede. Elevernes dømmekraft bliver hele tiden udfordret. Enten så skal vi være søde og sige, at vi forstår, eller så skal vi prikke lidt til ham og sige, at det ikke er groft. De israelske styrker siger, at denne mand er terrorist. Han siger, at han er uskyldig. Hvem tror du på? De får lov til at se en palæstinenser i virkeligheden. De får lov til at se en israeler. De bliver stillet over for nogle moralske spørgsmål. Jamen, hvad henter man af informationer som journalist, og hvordan gør man det? Det kan jeg ikke fortælle som historielærer. Jeg kan sige, sådan er det, og sådan er det ikke. Men jeg kan slet ikke gøre det levende på samme måde. Spilproducenten Serious Games Interactive står bag konfliktspillet, som de håber vil blive brugt i historieundervisningen